Vi håber, at vi ses med ham i paradis, og vi siger må Gud tilgive ham, og ikke andet. Det er bare det. Vi tager afstand fra sådan nogle handlinger, men vi siger stadig, at vi må Gud tilgive ham, og vi ses med ham i paradis. Han var ikke en terrorist, som vi påstår, han var. Akbar! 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 Akbar!